Hvis jeg bliver statsminister, så vil jeg være børnenes statsminister. Jamen altså, der er jo ikke nogen som helst tvivl om, at Israel har ret til at forsvare sig selv. Har du tænkt dig at gøre noget lignende for os at vise sympati over for den palæstinensiske civilbefolkning? Jeg må indrømme, at jeg synes, du bidrager til at relativere noget, som ikke er sammenligneligt. Det er Hamas, en terrororganisation, der angriber et demokratisk land, Israel. Og Israel har ret til at forsvare sig selv, og det vil betyde nogle ofre. Israel har lov til at forsvare sig selv. Man kan ikke anfægte Israels ret til at forsvare sig selv. Forsvare sig selv. Forsvare sig selv. Forsvare sig selv. Jeg har truffet et valg. Jeg vil altid være på børnenes hold, og jeg håber, at du vil være med.